Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg skal spille noget Brawl Stars. Og lige nu står jeg bare og snor lidt rundt. Er jeg ikke fjollet? Den der. Ja. Jeg tager Dynamite. Spiller vi. Okay. Svampebob opdatering. Okay. Jeg skal bare lige smadre dem her. Jeg kan få nogle. Ja, godt. Åh nej, shit. Okay. Så kommer jeg igen. Det var bare... Vi vandt! Fedt, mand! Ja, så tog jeg så ikke så meget damage. Jeg fik ikke så meget damage. Og fint nok. Jeg kom til tier 9. Så må vi lige se, om jeg klarer dem. Ja. Okay, så er vi i gang, du. Bliver tæsket. Åh nej. Shit. Okay. Ikke den første. Det skal også lige siges, at det er lidt svært at filme, fordi jeg sidder faktisk efterfølgende og lægger lyd på, at jeg filmer det. Det er lidt svært. Så jeg ved faktisk godt, hvad der sker forud. Åh nej. Shit. Okay. Ja. Nå. Så er vi i gang med næste en. Vi tabte lige før, så ham der. Det var nok. Ja, så tæsker vi ham nu. Bare lige op og vinde gamet her, mand. Jeg ved slet ikke, hvad det er. BAM! Ja, den har jeg vinder. Hvad? Ja, det var jeg sgu. Jeg skal bare lige... Dum. Der kom der lige en besked fra en fodboldapp der.
Hvis I kunne se den. Danmark vandt der 200 i går. Det var meget godt. Og Schweiz. Ja. 5 versus 5. Ja. Backdoor der, Bob. Jeg gav mig sammen med mine venner. Vi måske bestemme mig. Jeg gav mig. Oh fuck mig. Jeg er ikke lige klar på, hvad. Så jeg lige sang ind i mikrofonen, mand. Gav mig sammen med mine venner. Kan I høre, jeg puster? Gav mig sammen med mine venner. Victory! Shit. What the fuck? Så jeg mest glad. Det gør jeg. Det er sådan noget, jeg kan se. Kan jeg kigge på dem alle sammen? En god svampebob op til. Jeg skulle lige tjekke, om jeg filmer. Det gør jeg. Ja, så er vi i gang med et nyt game. Sådan der. Bare have nakke alle sammen, mand. Bare lige en ny trøje på det her. Ja, nu får vi den. Altså, får den. Ja, kom nu lidt, mand. Ja. Selvfølgelig skrev jeg mest. Nå ja, Dynamite. Det var ikke Dynamite. Det var ikke mig, der skrev mest. What the heck? Jeg tror lige, det var Dynamite. Jeg går lige. Jeg er tilbage. Kom ind til besked Serbien. Spanien. Nej, now. 0-0 du. Hold da ro, mand. Ja. Hvad får jeg epic? Watch out. Bang, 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 bang. Bang! Bang, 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 bang. Okay, hør det?
Så er vi ved at vinde, du. Ej, bare giv mig mere liv. Jeg dør nu. Jeg dør nu. Shit. Fuck. Han er altså også god, ham der den store økse, mand. Men hvad er det alligevel? Fedt nok. Det er en fed bane, det her, mand. Fordi, altså, I skal ikke tænke på det, fordi man hele tiden vinder. Men, ja. Eller man kan godt tabe, men det er meget svært at tabe, tror jeg. Ja, så nu fik vi allerede win. Bare helt til. Jeg skal have 2 til, hvis de også får 1. Men umuligt, de gør det. Yeah. Så vandt vi. Så var der lige nogen i mit camp. Skal der ikke være der, mand. Er vi klar til, at vi vinder? Vi vinder. Er vi ikke enige? Vi er enige. Er vi ikke det? Det håber jeg da. Gold! Så går jeg hele tiden i midten. Jeg dør jo hele tiden herinde. Pis, mand. Okay, går der ikke med i midten? Jo, der er ikke nogen. Så kan du godt gå ind i midten. Kom nu, gå, mand. Jeg vil ikke gå. Sådan der. Ja, så vinder vi. Kom nu. Bare kommer til at se til at være fucking langt. Jeg slutter om 58 sekunder, 57 sekunder, 57 sekunder, 55 sekunder. Ikke skriv i kommentarfeltet 54 sekunder, vel? Jeg tror, vi vinder i sidste sekund eller sådan noget. Ellers så vinder de. Prøv ham, ne? Au! Hey, 19 sekunder, mand. Ja, så vandt vi. Det var godt. Godt. Ja.
Kan jeg ikke opprøve noget for de 1000 der? Nej. Så jeg prøver hende der. Birthday. Brawl. Så vinder vi sgu hurtigt her. Så vandt vi sgu der. Skal vi bare lige vinde den sidste her. Så vinder vi igen, ikke? Jeg lavede med mobilen her i sådan nogle her battles. Så vinder vi igen. Fuck, jeg er god. Fuck, jeg er god. Hvem fik mest skade? Hvem fik mest skade? Det gør jeg. Jeg fik mest skade. Nej. Der var en til dem på mit hold. Okay, jeg så det ikke. Nå. Jeg tror, jeg skal til at afslutte den her video. Det var da en herlig start i Brawl Stars video. Hey. Den blev god, Lukas. Rigtig god. Det er stadig i gang. Har du ikke dobbelt nu?